Hvilke af de her tre ting tror du, at terror betyder? 1. At man er selvmordsbomber. 2. At man vil sprede frygt. Eller 3. At man slår en eller flere civile ihjel. Man kan kun vælge en. Ja, kun vælge en. Men alle tre har I noget med terror. Nej, terror betyder et bestemt ord. Eller bestemt, en bestemt ting. Jamen det er, vi gør andre på træet, ja. Ja, frygt. Ja, det er rigtigt. Hvad tror du, der kan få folk til at blive terrorist? 1. Hvis personen er fattig og søger et bedre liv. 2. Hvis man har en mental sygdom og depression. 3. Hvis man ikke har nogen venner og søger et socialt fællesskab. Psykisk syg, hvis man er... Det er nummer 2. Nej, det er det ikke. Fordi at, fordi at mentale mennesker, mentalt syge mennesker, bryder de sig ikke så meget, fordi man skal kunne holde sig hjemme og være lojal. Jeg er meget, meget lojal. Er terrorgrupperne sammen om at planlægge angreb? Altså du ved, Al-Qaida og ISIS på samme tid, for eksempel. Om de er sammen? Ja, om ja. Jeg tror, at alle terrororganisationer, der arbejder sammen. Nej, jeg tror, at alle grupper er hver sin egen, og nogle af dem er i krig. Ja, 3. Ja, men kun få af grupperne arbejder sammen. Jeg tror igen på 2'erne, altså. Der... Ja, det er ikke rigtigt. Der... De... Ja. De er yeah. Jeg fik ikke rigtigt. Hvad er terrororganisationen Islamisk Stat og Al-Qaidas motto? Er det B for Syrien, alle er stor, eller vi er Gud?